Hvordan man laver en akryllysboks. Jeg bruger et eksempel til at lære dig. Du kan tjekke størrelsen. Bredden er 260 meter. Højden er 100 meter. Dybden, tier. Vi vil printe vores firmanavn, logo, legetøjsskilt på overfladen. Først skal vi lave vektortegningen, så vi kan udskære den. Der er 6 sider af akryllysboksen. 5 sider er lavet af hvid akrylplade. Den ene side er lavet af skum PVC-plade til at installere LED-strips. Lad os tegne 5 rektangler og sætte størrelsen. Den ene side er 250 meter bred og 100 meter høj. To sider er 250 meter brede og der er 60 meter høje. De sidste 2 sider er 60 mm brede og bare 100 meter høje. Så, slet de største sider og forbind alle de andre siders linjer sammen. Konverter alle linjer til vektortegninger. Så deler vi alle noderne. Alle linjer er nu uafhængige. Vælg disse 4 linjer for at forbinde dem og marker dem røde. Så kombinerer vi alle de resterende linjer og markerer dem grønne. Dette er en fræsebit med ret vinkel. Vi vil bruge en fræsebit med ret vinkel til at fræse 3 mm dybde langs de grønne markerede linjer på en 3 mm tyk hvid akrylplade. Dette er en graveringgbit. Så vil vi bruge denne graveringgbit til at gravere 3 mm dybde langs alle linjerne for at skære dem ud. Dette er den ene side af PVC-pladen til at installere LED-strips. Vi vil indsætte det på bagsiden nederst af akryllysboksen. Overvej, at tykkelsen på akrylpladen er 3 mm. Så vi laver størrelsen til at være 204 mm bred og 44 mm høj. Så gemmer vi alle linjer. Skrivebordet i formatet om PLT. Og omdøb det til Toysign akryllysboks. Jeg viser dig alle størrelsesdetaljerne igen, så du bedre kan forstå det. Jeg markerer også, hvordan vi skal håndtere linjerne som vektortegninger, så du bedre kan forstå det. Hvis du ikke forstår, kan du lave et videoopkald til mig. Se på dette symbol. Det er softwaren til at indstille parametrene for alle linjer. Vi åbner softwaren. Så indtaster du Toysign akryllysboks til PLT-filen, vi gemte før. Flyt hele vektortegningen til venstre nederst. Klik på dette symbol for at opdele vektortegningen. Nu er alle vektortegninger uafhængige. Vælg kun de grønne linjer som vektortegning, vi markerede før. Klik på dette symbol for at kombinere dem alle, og vælg dem. Klik på dette symbol for at indstille parametrene for graveringlinjerne. Klik på dette symbol for at gravere langs de originale linjer. Sæt graveringens dybde til 3 mm, som er den samme tykkelse som akrylpladen. Så gemmer filen i Pronse. Formater filen og omdøb den til graveringslinjer. Dette er den rette vinkel graveringbit. Næste skridt er at vælge alle linjerne som vektortegning. Klik på dette symbol for at indstille graveringens parametre. Vælg denne genstand for at gravere langs de originale linjer. Sæt graveringens dybde til 3 mm, som er den samme tykkelse som akrylpladen, der skal skæres ud. Så gemmer vi filen. NC-format. Filen. Omdøb den til graverlinjer. Vi vil bruge denne graveringbit til at skære ud. Næste skridt er at justere CNC-fræserbittet med på 3 mm. Akrylpladen. C. Det er vores CNC-fræser. CNC-fræseren skal have vakuumadsorptionsfunktion for at fastgøre akrylpladen ordentligt. Det er en vakuumpumpe. Normalt bruger vi 3 mm eller 5 mm tykke akrylplader til at lave akryllysbokse. Dette er en 3 mm tyk akrylplade. C. Dette er en specialdesignet rettevinkel graveringgbit. Vi vil bruge den til at grave 3 mm dybde i 3 mm akrylpladen. Fastgør den rette vinkel graveringgbit på CNC-fræseren ordentligt. Så kan vi justere bunden af den rette vinkel graveringbit ved toppen af bagpladen, så de næsten rører ved hinanden. Nu skal vi sætte Z-aksen til 0. Klik her. Så flytter vi graveringbit til den oprindelige position. Vi begynder at grave i akrylpladen for at lave akryllysboksen.
Indtast udskæringslinjerne på en formatfilerne, vi gemte på skrivebordet før. Klik på denne genstand for at tjekke mockup-linjerne. Klik på denne genstand for at starte. Okay, lad os komme i gang. Næste skridt, skift den rette vinkel fræsebit ud med graveringbitet for at skære ud. Vi fjerner den rette vinkel fræsebit. Dette, graveringbitet. Vi fastgør graveringbitet på CNC-routeren ordentligt. Åbn CNC-router-softwaren. Juster bunden af graveringbitet med toppen af bagpladen, så de næsten rører ved hinanden. Nu skal vi sætte Z-aksen til at være 0. Klik her. Så flytter vi fræsebitten til den oprindelige 0-position. Vi indtaster vektortegningen med graveringlinjerne, som vi har gemt på skrivebordet. Klik på dette element for at tjekke mockup-linjerne. Klik på dette element for at starte. Okay, lad os begynde. Næste skridt er at klistre alle 5 stykker akrylplade sammen som rammen til akryllysboksen. Dette er malertape. Dette er special acrylim. Dette er en sprøjte. Vi justerer de 5 sider af akrylpladen. Så bruger vi malertape til at fastgøre dem sammen. Så akrylpladerne vil ikke bevæge sig, når vi bruger lim til at klistre dem sammen. Dette er vores specielle akrylim. Vi bruger en sprøjte til at suge noget speciel akrylim op. Brug malertape til at fastgøre de 4 sider af akrylpladen, så lysboksrammen holder sig i en kuboid form. Så sprøjter vi en lille mængde speciel akrylim langs spalten mellem akrylpladerne. Vær forsigtig under arbejdet med ikke at lade limen flyde over. Lad os vente 5-8 sekunder, så limen tørrer. Næste skridt er at skære skum PVC-pladen ud for at installere LED-strips eller LED-moduler som lyskilde. Vi bruger 8 tyk skum PVC-plade. Størrelsen på skum PVC-pladen er 244 mm. I bredden og 84 mm i højden, som vi markerede før. Vi tegner et rektangel og sætter det til at være 244 mm. Bredt og 84 mm højt. Flyt det til venstre nederst. Så indstiller vi den indgraverede dybde til 8,5 mm. Så gemmer vi det som .nc-format. Filen. Omdøb den til PVC. Så justerer vi fræsebitsen og skærer det ud. Næste skridt installer LED-stripsene på PVC-pladen. Lad os tjekke, om dimensionerne på PVC-pladen og akrylboksrammen passer sammen. Okay, det er perfekt. Dette, varme hvide LED-strips. Dette er en DC-ledning. Dette er en strømforsyningsadapter. Dette er en håndboremaskine. Dette, silikonelim. Dette er en saks. Dette er en lottemaskine. Dette er tændtråd. Lad os installere det. Lad os bore et hul til at forbinde DC-ledningen på PVC-pladen. Så skal du føre DC-ledningen gennem hullet. Vi bruger lottemaskinen til at forbinde DC-ledningen med loddepunkterne på LED-stripsene. Vi er færdige. Så forbinder vi DC-ledningen med strømforsyningen til elektriciteten. Tænd for LED-stripsene for at teste dem. Wow, perfekt arbejde. Så påfører vi en passende mængde silikonelim på kanten af PVC-pladen. Til sidst dækker vi akrylboksrammen over PVC-pladen. Tænder for den. Wow, fantastisk arbejde. Næste skridt, vi printer Toy Sign Company logoet på vinyl og sætter vinylen på forsiden af akryl-lysboksen. Vi arbejder på alle slags tutorials til skiltning. Hvis du vil lære flere detaljer, så søg efter Toy Sign på Instagram for at følge os. Mit WhatsApp-nummer er +46 UC 9856 5356 eller +36 3665 2470. Min e-mailadresse er luxapengetoysign.com eller steven på yelightingend.com. Vi sælger også alle slags skiltmaterialer.